I første del så vi lidt på, hvordan honning er forskellige, fordi nektaren kommer fra forskellige blomster. Vi talte om lys og temperaturens betydning for honningen. Nu skal vi se lidt på de gode og dårlige ting, der kan ske med honningen. Hvad nu, hvis ens honning er krystalliseret, og man har behov for at få den flydende igen? Så skal du varme den op. Hvis du undgår at varme den op til mere end 42 grader Celsius, så tager honningen ikke skade. Men det er en langsommelig proces. Hvis man har sin honning i en 25 kilo spand, så tager det 43 timer at varme honningen op til 40 grader, hvis den er placeret i et vandbad på 40 grader. Har man honningen i et varmeskab med 40 grader, hvor det er den varme luft, der skal sørge for opvarmningen, så tager det 3 døgn at få krystallerne opløst. Du kan forvente, at din honning efterfølgende krystalliserer hurtigere end første gang, så vær over den med omrøring. Når de store honningforhandlere modtager honning fra biavlerne, er den krystalliseret i tønden. Og de varmer honningen op til 70 grader et kort øjeblik, for at få den til at blive flydende, og så køler de den hurtigt ned igen. Grunden til, at man under normal omstændighed ikke må varme honningen op til mere end 40 grader, er, at honningens sammensætning bliver ændret. Det er i bekendtgørelse om honning af 9. oktober 2003 bestemt, at i Danmark er honning et produkt, som ikke må forarbejdes, så det ændrer karakter. Honning er et naturprodukt. Hvis honningen er blevet varmet op til mere end 40 grader, så ændres mange enzymer i honningen, og så må det kun sælges som bagehonning. Man tester honningen for at sikre sig, at den er korrekt behandlet. Man kan måle mængden af det stof, der hedder hydroxymethylfurfural. Det er et molekyle, som dannes, når syre møder frugtsukker eller druesukkermolekylerne. HMF dannes hele tiden, men kun i små mængder over tid. Bliver honningen opbevaret for varmt, dannes der mere HMF. HMF-mængden må ikke overskride 40 mg per kilo honning. Et andet enzym, man måler på, er amylase. Det er et enzym, bierne tilsætter honningen, og som langsomt forsvinder. Ved forkert behandling af honningen forsvinder enzymet amylase. Det mest følsomme enzym i honningen er invertase. Invertasen tilsættes til nektaren i honningmaven, når bien flyver hjem til stadet. Invertase er det enzym, der nedbryder disakkaridet til frugtsukker og druesukker. Enzymet ødelægges af varme. Når honningen er blevet lynopvarmet, så kan det stort set ikke ses ved de almindelige honninganalyser HMF og amylase, men enzymet invertase bliver ødelagt. På billedet til venstre ses lageret hos en storproducent af honning. Den krystalliserede honning kommer ind i tønder og spande. Billedet til højre viser det store podekar. Her er krystalliseret honning, som holdes i omrøring døgnet rundt, og som tilsættes den nyindkomne honning. Det er derfor storproducenterne laver en meget ensartet honning. Der er mange ton, der bliver blandet sammen fra mange forskellige biavlere, og resultatet er, at forskellighederne i honningen går tabt. Forbrugerne i mange lande foretrækker den flydende honning. Og udenlandsk honning, flydende honning, kan være fra akacieblomster og vil derfor kunne holde sig flydende i lang tid uden at blive behandlet. Men ofte er honningen varmebehandlet op til 70 grader, og herved ødelægges enzymerne i honningen, og mange smags- og duftstoffer forsvinder. I USA er det ikke ualmindeligt, at man højtryksfiltrerer honningen, efter man har varmet den op til de 70 grader. Herved får man en meget klar og flydende honning, men den smager ikke så meget, og man kan ikke længere finde ud af, hvor den kommer fra, fordi alt pollenet i honningen er blevet filtreret fra. Her er et skema, som viser, hvordan honningen påvirkes af temperaturen. Kolonnen til venstre er temperaturen. Anden kolonne er tiden, det tager, for at der bliver dannet så meget HMF, hydroxymethylfurfural, at honningen er ulovlig. Kolonne 3 er målingen af enzymet amylase,
og sidste kolonne viser, hvor hurtigt enzymet invertase halveres. Hvis vi ser på anden kolonne, kan man se, at honningen opbevaret ved 10 grader kan holde sig i 10-20 år. Ved stuetemperatur 2-4 år. Og varmes den op til 70 grader, bliver den ødelagt i løbet af 6-20 timer. Ser vi på tredje kolonne, invertasen, altså det enzym, der omdanner nektaren til frugtsukker og druesukker, så ødelægges halvdelen af enzymet i løbet af 26 år, hvis honningen opbevares ved 10 grader. Og opvarmes honningen til 70 grader, er invertasen halveret i løbet af 3 kvarter. Sådan kan honningen også komme til at se ud. Det hedder frosting, altså ligesom der danner sig frost inde på indersiden af glasset. Det er, når der dannes hvide mønstre, efter at honningen er hældt på glas. Det er luft, der er dannet mellem honningen og glasset. Det kan forhindres ved at behandle honningen med vakuum før tapning. Det kan forhindres, hvis man er god til at styre krystalliseringen og få rørt honningen ordentligt. Men det er ikke noget dårligt tegn på en honning, at den har frosting. Hvis honningen er podet med fin krystalliseret honning, forekommer frosting sjældnere. Det ses ofte i en honning, der har et lavt vandindhold. Honningen kan også blive grovgranuleret, så man ligefrem kan se, hvor uens honningen er ude på, men også kan smage grovgranuleringen, når man har med honningen i munden. Det forekommer ved langsom krystallisering af honning, det vil sige honning, hvor der er meget fruktose i forhold til glukose. Men det kan også ses efter opvarmning af honning. Det undgås ved en korrekt omrøring af honningen. Det kan også forekomme, at honningen laver lavdeling. Det ses især, hvis der er et højt vandindhold i honningen, eller beholderen ikke har været ordentligt tæt, så fugt trænger ned i de øverste lag af honningen. Der er ikke noget galt med honningen, man kan bare skrabe det øverste lag af. Men den er selvfølgelig ikke så let at sælge. Endelig kan der ske gæring af honningen. Gæringen forekommer, fordi der kommer gærceller ned i honningen, og de begynder at omdanne sukkeret til alkohol og CO2. Det er sjældent, at gæring forekommer. Men Peter Stavgaard mindes, at for mange år siden var det almindeligt at opbevare honning i mælkejunger, og her var låget ikke altid tæt. Resultatet var, at fugt trængte ned i honningen, gærcellerne begyndte at vokse og formere sig, og der dannedes alkohol og CO2. Og nogle gange kunne der komme så meget tryk på mælkejungen med honning, at låget blev skudt af. Af tabellen kan man se, hvordan vandindholdet i honningen er meget bestemmende for, hvorvidt gæring vil forekomme. Når det er vandindholdet, der er afgørende for gæringen, skal det blandt andet ses i lyset af, at gærceller findes overalt. Man kan kun være sikker på, at der ikke er gærceller, hvis man har opvarmet honningen kraftigt. Og det gør vi jo ikke. I række 1 kan man se, at hvis honningen er tør, det vil sige mindre end 17,1% vand, så er det lige meget, hvor mange gærceller, der er i honningen, så gærer den ikke. Hvis honningen indeholder mellem 19,1 og 20% vand, så skal der bare én gærcelle til per gram honning, så begynder den at gære. Der er praktisk talt ikke noget, der kan vokse i en sukkerlage, som honning jo også er. Hverken bakterier, viruser eller svampe. Men der er nogle gærceller, som er bedre til det end andre. Gærceller, som findes i raps, solsik og nogle af de tropiske honninger, er oftere osmotolerante, det vil sige, at de kan bedre vokse i en høj sukkerkoncentration end gærceller fra andre typer honninger. Tredje og sidste del af undervisningen den 31. august 2009 handler om en anden slags biprodukter end det, vi har talt om tidligere. Fundene er inspireret af det, man kan finde i varroabarken, hvis man ser rigtig godt efter.